I en anden vanskelig situation er, hvis vi har en objekt, som ikke rigtig har nogen kanter. Jeg har lavet et lille eksempel her. Det er sådan en form, som ligger oven i købet meget sådan uhensigtsmæssigt. Hvis vi kigger på den fra siden, så ligger den meget mærkelig. Den består af også 2 cylindre, fordi jeg har simpelthen tegnet, altså det er så vores objekt, og den der kasse, den har jeg tegnet som en form for hjælp til at kunne stille tingene ind. Hvis vi lige tænker os frem til, at vi ikke har den, og det var så den der. Så hvis vi havde sådan et objekt, så kunne vi, altså det eneste vi kunne gøre, det ved at sige i første omgang, omsluttende 3D-volumen, så ville den så få lavet en klods, som vi kunne så rette ind. Eller nej, nu vil jeg ikke køre tilbage. Det første jeg vil gøre, det er, at jeg vil prøve at rette part ind, og så se, hvad det sker. Og den har simpelthen gjort det, at den har fået lagt den sådan på den måde. Herfra, der kunne vi så bruge det, der hedder oprette omsluttende 3D-volumen, og som I kunne se måske tidligere, førhen så har den lavet sådan en lille stor firkantet kasse, og nu er den der kasse flad, og nogle gange kan det være mest hensigtsmæssigt at lægge den sådan, så der er mindst materialeforbrug. Førhen, der var kassen meget stor, der skulle vi så bruge meget materiale til at fremstille den. Den her måde at fremstille på er nok lidt mere skånsom i forhold til forbruget af materialet. Og herfra, der kan vi så dreje den ind ved at gå i konstruktion, rotere, så siger vi alle, afslut, og så vælger vi den der akse, og så kan vi så sige, den skal drejes 90 grader. OK. Yderligere så skal den så flyttes alle fra afslut. Og så kan vi så snappe ind her ved enten at trykke på snap, eller som I kan se på siden her, på trykke på F6 fra det hjørne til 0,0,0. Så 0,0,0. OK. Så er den ligesom på plads. Denne her, den har jeg ikke flyttet sig med. Den der lille kasse, som I kan se. Godt. Nu vil jeg lige køre det hele tilbage. Ctrl-Z, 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 Ctrl-Z. Sådan der. I en anden måde at gøre det på. Nogle gange kan man ikke anvende den der metode, fordi ret part ind gør det ikke, altså den hjælper ikke så meget. Så det som man kan gøre, at man kan så, mens man, altså hvad skal man sige, under eller ved siden af den der amøbeform, der kan vi så tegne sådan en eller anden kasse, som har et eller andet udgangspunkt fra bunden, eller hvad ved jeg. Og så kan vi bruge i solider det der ret part ind. Når vi trykker på det, så beder den os om at pege på bunden, og jeg kigger lige på bunden, og så kigger og så sige, at det er jo vores bund. Og så sige afslut. Næste, den spørger om det er en kant langs x-aksen. Det kan være den der kant, og sige afslut, og så spørger den om alle dele skal drejes. Ja. Og så sige afslut. Godt. Og når vi kigger ind her, så er den blevet drejet så lidt forkert i plads, men der kan vi så også igen gå i konstruktion, og så sige rotate alle, afslut den der 180, OK. Så er den næsten på plads. Den skal bare flyttes nu her. Move alle, eller tryk på alle, afslut. Vi vil gerne bevæge den fra denne gang så fra den her punkt, fordi jeg vil gerne have at nej, jeg vil faktisk gøre noget andet nu her. Jeg vil slukke for vores den der lille kasse, og så sige den isolider omsluttende 3D-volumen, sådan der. Og nu kan vi så faktisk flytte den
fordi det er vigtigt, at toppen af den ligger i nulpunktet. Så det er det, jeg vil gerne gøre. Så nu vil jeg så sige konstruktion, flyt, alle, afslut. Så peger vi på det punkt der, og den skal flyttes til 0,0,0. Sådan der.